Hey Dripper Freaks, jeg tænkte jeg ville lave en lille video med et build. Det passer en gang imellem, at det kunne være meget sjovt lige at få opnå en helt ny gruppe, og gruppen er jo også lidt ny. Jeg synes ikke, der har været så mange videoer. Jeg har lavet et nyt build, et af mine første forsøg med et parallel build, hvor man lægger to stykker kantal ved siden af hinanden uden at have det twistet. Jeg har bygget omkring en 3 mm bred. Nu er det Sydborgen, jeg bruger den der. Henrik Sydborg, der lavede sådan nogle dippedutter til at vikle coils på, som by the way er rigtig, rigtig god. Med 5 wraps, 5-4 viklinger af 28 gauge. Kantal eller 0,32 mm kantal. Og lad os se, om den kan dampe. Det ser ud til at virke. Ha' en god dag, og op med dampen.